Yes, så fik jeg blandet saftevand. Så, men jeg kunne sove 6 timer i nat igen. Der har været lang mørk vinter, der var overskyet flere måneder og sådan noget. Jeg drænede totalt på penge, og jeg har minus penge næste 2 måneder og sådan noget. Så jeg gider ikke så meget mere i dag. Det var mere fordi, jeg har købt de der små transportvogne, mens Lidl. Jeg har kun set dem til salg 2 gange, så der er ikke flere af dem nu. Så nu er det så blevet brugt til en kommune her, til at begynde at bygge en ny stak. Så de der ting er så sådan noget godt, jeg kan komme af med. Så det må jeg så finde ud af, hvad jeg gør så. Men der er noget plads. Jeg tænker lige at få rykket de der kasser hen og stå der. Fordi de rykker mere og mere ud, altså det kommer mere og mere ud i min stue her. Det er ikke meningen, du er ikke meningen, at stå her. De ting jo så. Så men der er ikke plads til stablet. Der er jo ikke noget plads nogen steder. Så jeg skal også gå mit tøj igennem og sådan noget. Jeg er nødt til at gøre et eller andet for at få en mindre mængde af ting. Ja. Så, men nu er det, også, det er så også alle mine ting fra mit kælderrum, er så også heroppe. Så jeg har jo altså et stort kælderrum, jeg kunne sagtens have nærmest der. Jeg kunne have alle mine ting i mit kælder, så sådan ting, der stod, jeg har et kælderrum med en masse hylder på. Så man skal gå en gang, skal gå de her kasser igennem, inden jeg flytter. Inden jeg flytter, kan jeg gå kasserne igennem og tage nogle flere ting fra, som jeg skal, ikke skal beholde og sådan noget. Jeg skal også tænke på, at sådan et lagerhotel, det er så meget dyrt, så ikke kan gå til at bruge flere tusind. Det bliver svært nok at få plads til mine normale ting på 6 kvadratmeter. 5-6 kvadratmeter så. Fordi jeg får sådan et lagerrum fra 6 kvadratmeter op til 8-10 kvadratmeter, så stiger jeg, så bliver det nærmest 2.000 kroner om måneden. Man kan godt få 5-6 kvadratmeter lige under 1.000 kroner om måneden. Lille værelse på sådan et lagerhotel. Det skal også være sådan, at der er plads til mig, hvis nu jeg bliver hjemløs. Det skal være sådan, at en af de der boksmadrasser skal stå sådan der. Med den anden skal to boksmadrasser, den anden skal stå oppe i væggen, og den anden skal stå der. Så jeg har mulighed for at krybe ind i mit lille lagerrum og trække. Der er nok sådan et sådan en metalport, man trækker op og ned. Så jeg kan trække den ned, og så jeg kan ligge. Det er jo både det er jo opvarmerum, jo. Man har adgang til sit lagerrum. 6-7 om morgenen til 10 aften, så jeg tror også, der er nogle hjemløse, de bruger også. De bruger et lagerrum til at prøve at redde deres indbrugsting og sådan noget. De har deres cykel stående og sådan noget. Ej, så noget tv om en hjemløs. Han havde sådan et lagerrum, han havde hans... Han havde sådan en Christiania. Sådan en ladecykel der med sådan en kasse på, sådan en kassecykel, Christiania-cykel, han stående derinde. I sådan et lagerrum, men det er sådan en, kan man altså ikke have stående på gaden, de bliver så altså stjålet. Hvis man har sådan en Christiania kassecykel der til 15-20.000 og har stående udefor rundt omkring i København på gaden om natten, og så tror jeg, de bliver stjålet sådan rimelig hurtigt, tror jeg. Der er folk, der kører rundt og klipper, og så putter de op i sådan en varevogn og så. Så, altså også de der specielle sådan nogle cykler der, der kan også være et, de kan koste nærmest, nogle koster jo 30-40.000. Der er også nogle kvinder, de køber sådan nogle ladcykler med sådan nogle kasser på til deres børn, hvor der er elmotor og sådan noget. De kan jo meget nemt koste mellem 20-30 også op til 40.000 og sådan noget. Sådan nogle kan man altså ikke kalde stille, man kan ikke have sådan nogle stående på gaden i København, fordi så forsvinder, kommer nogen, der kommer og stjæler dem. Kommer om natten og stiller dem. Så derfor havde den der hjemløs mand, han havde sådan et lagerrum til hans Christiania kassecykel. Så, men man må ikke sove sådan officielt på sådan et lagerhotel, men man har adgang til sine ting. Man kan så godt sætte lekser på sin seng. Og lige få et par timer på øjet og sådan noget. Man kan så kommer nogen, så kan man så sige, at man kigger på sin, man ligger og kigger på sin samlinger eller andet. Man ligger og kigger på mine tegneserier og sådan noget. Jeg
kigger på min tegnesatssamling. Eller mine frimærker, eller sådan noget, kan jeg så bare sige. Jeg sad og kiggede på mine frimærker. Min kæreste vil ikke have frimærker i mit hjem og sådan noget, så det bliver nødt til at gå ned på mit lærerrum og lægge og kigge på mine frimærker. Man kan sige, at lade en svag. Så. Så der kan så stå mange ting på 2x3 meter, eller 2 meter 20x80 eller sådan noget. Så nu kan se, sådan stables op, så kan se, at de fleste af mine ting skal sådan set kunne stå stilles, hvad der på væggen, og så op til sådan et stykke op her. Skal min, til alle mine ting skulle kunne stå. Altså prøv ikke lige at stå på bedroller, men altså hvis de nu skulle være sådan der rundt i bedroller, skal jeg så stå et eller andet sted jo. Så jeg kan lige så godt stå under kasserne, end de kan ligge alle mulige mærkelige steder. Så jeg tror, det bliver svært at få. Det er så 2 meter 5 centimeter højden. Det er ikke sikkert, at der er plads helt op. Jo. Hvis der er plads til en ekstra kasse, så kan der jo så komme det op. Jo. Så det kan, som, de her skal ikke mere op end sådan lidt over 2 meters højt. Hvor mange det er så? 1, 2, 3, 4. Så 1, 2, 3, er faktisk skulle være en 3-4 mere ovenpå, men jeg har ikke de kasser, fordi de koster 1.500 kroner stykke. Så jeg tror heller ikke, de er super gode. Jeg tror, de vil knække i lågene, hvis man putter sådan tunge ting i, de masser sådan sammen i lågene. Så jeg tænkte på, lad os lige prøve at få flyttet det der der. Få flyttet dem ind. Vi kan også lade det være, fordi jeg bruger det som en form for reol. Så jeg bruger det til en reol. Så skulle vi så. Nogle flere kasser bagved her. Så det er sådan en topping. Så man kan så stå et andet sted. Så vi kan også bare sætte 5 kasser op her. Så det er så 5 kasser fra 5 kasser. Herfra, vi kan også bare den der tom der, jeg er ikke ved at flytte på lærerhotel, vi kan også sætte den der op, hvor den står. Den står deroppe, vi sætter den der op igen. Sætter den op igen her, jeg er så ikke sikker, at der er 2 meter og så højt på sådan en lærerhotel. Skal jeg regne, der kan stå så 1, 2, 3, 4, 5, 6, der kan nok kun stå 5, 6, så er det så 2 meter og 30 eller sådan noget. Jeg kan ikke nå deroppe. Så. Så 80. Der er 4 centimeter deroppe til. Det er næsten nærmest 2,40 meter, så højt skal man altså ikke regne, at der er 2,5 meter højt, 2,5 meter. Fordi man får altså, det er jo ikke sådan, man får et lærerrum, der er 3 meter til loftet og sådan. Så du skal også undersøge, hvor højt det er. Nej, så sådan set, er der plads til en stak, der kan være 6 her. Prøv bare, hvad lader det være som nu. Der er plads til 6 kasser her så. Det er så bare ekstra kasser, de må så stå i rum som lidt reolagtigt. Så
Så er den indadtil tilbage. Nej, jeg brugte mig det her, det skal være til mine tøj og sko og sådan noget i nødstilfælde. Jeg lige kan smide en masse jakker og sko og sådan noget. Så der er så plads til 6 kasser her i højden, som her. Som skal komme herudefra, som skal begynde at kigge de kasser igennem, men jeg har ikke overskud til det i dag. Så må begynde at kigge nogle kasser igennem. Og hvad jeg skal beholde og sådan noget. Jeg har nogle kasser med nogle nye sko og sådan noget. Så lad os kigge det igennem en anden dag. Må få fundet 6 kasser af ting og sådan noget. Så gå meget rart for det væk her. Fordi jeg går frem og tilbage her. Kunne være rart, der skal ikke stå noget der. Få det hjørne væk her. Og så få 6 kasser herinde. Få 6 kasser ind, og den der er jo tom. Den der er halvtom her. Jeg vil have det så til køkkengrej. Så er der 2 tomme kasser her, men jeg kan ikke flytte som det er her nu. Jeg kan ikke flytte mine ting, som så skulle flytte om en uge eller sådan. Det her er faktisk mere sådan affald, æsk og sådan noget. Så skal bare være, at vi skal få smidt det ud her. Det er så tomme Lego-æsker, det skal man altså ikke smide ud, men lad os nu gøre det alligevel. Det er tomme, det er sådan noget, man skal gemme, når man samler på Lego, så. De er næsten mere værd end Lego, så. Så, og så de der skal ned i nogle kasser. På et tidspunkt. Så, men i hvert fald, jeg tænker mig at købe 40 nye Harald Nyborg kasser. Og så skifte alle sammen ud. Få dem skiftet ud, og så købe nogle flere. Køb lidt flere plastik, de der klodskasser der. Så, lad os så stoppe for i dag.